Hold nu op, jeg er godt nok i dårlig humør lige nu. Prøv lige at se, hvad vi har fundet. Hvad så? En af de tre nominerede til årets humørspreder. Nå, Peter. Du er blevet nomineret. Hvordan har du med det? Jamen altså, jeg har jo faktisk haft det hårdt. Det der med at sprede humør, siden at Lise og Emilie blev vognsamlingsvært, og så har jeg sgu haft travlt. Så er det jo bare noget, jeg gør. Hvad det hedder, nu er der også to andre, der blevet nomineret til årets humørspreder. Synes du, de har spredt bedre humør, end du har? Nej, jeg vil sige, at de er nogle kunts. Der er intet, som kan få mig i godt humør, som sådan en musikinstrument. Udover Emma på tredje ø. Vi har fundet en af de tre nominerede til årets humørspreder. Emma, hvad har du at sige til din nominering? Jeg er virkelig, virkelig glad for det. Det havde virkelig ikke regnet med, at folk lige sådan synes, at ja, jeg spreder godt humør. Så det synes, det er mega fedt. Har du noget at sige til dine medkonkurrenter? At de skal passe på, fordi nu kommer Emma. Og spreder masser af godt humør. Shit, nu kommer humør og spreder en Emma. Pas på derude, mand. Har du mere at sige? Velkommen tilbage igen. Vi har fundet the man, the myth, the legend, Jonis. Jo, jo. Hvad så, homie? Du er nomineret til årgangs humørspreder. Hvordan har du med det? Stil. God stil. Hvor tror du, du er nomineret? Folk bare kan godt lide mig, og jeg er flink. Har du en besked, du vil give videre til de to andre nominerede? Altså, jeg hørte Peter kalde mig en kund, så det kan være selv. Har du noget, du lige vil give med videre på vejen til de andre nominerede? Jeg ved ikke engang, hvorfor de er nomineret. Altså, det humør, de spreder, minder lidt sådan... Eller de er lidt mere dødt end sådan en morgensamling, så... Jeg sagde til hende, at vi skulle mødes herude, men prøv lige, hun er sikkert herovre et sted. Fuck, stop, fuck det der, fuck, stop. Mads og Mariah, hvorfor tror I, vinder overgangspar? Men vi har været sammen i lang tid og sådan noget. Ja, og det bliver vi vel ved med. Ja, det gør vi. Har I noget at sige til jeres med konkurrenter? God kamp. Det er svært, når vi er så tætte, og vi har et godt bånd. Vi er gået ud i Grønnegården, ude foran vandrehallen herude, hvor at vi har stødt på intet andet end nogen af årgangens par, en af de tre nominerede. Og det er endnu bedre sted at finde dem her. De sidder så fint og hyggeligt og spiser picnic sammen. Nå, I to. Hvad siger I til, at I er blevet nomineret til årgangens par? Velfortjent. Hej så meget. Velfortjent. Tror I har en chance for at slå de andre ud? Nej. Kan du uddybe det? Nej. Jeg er lige lidt fred i går. Men I satser på at vinde? Ja, lad os bare sige det. Går I, hvis I siger ja for fanden? Altså, fanden jagt efter et af årgangspar. Prøv at se, om der kommer der. Vi har dem jo der. Hej. Hej, Selma. Hej. I er nomineret til årgangspar? Ja. Yeah. Hvad? Er I glad for det? Ej. Jeg har hørt noget om, at det er PC Max, det fylder en stor del i jeres forhold. Er det rigtigt? Vi fylder alt, tror jeg. Det er grund til, at vi sammen. Nu spørger jeg dig helt ærligt, Heidi. Kunne du godt bytte Selma ud med den her halvanden liter her? Hvis det er virkelig galt. Hvad tror jeg, jeres chance er for at vinde? Jo. Prøv lige at se, hvad vi har fundet. Endnu en af Vibis lækre bisker. Biskenørne.
En af de tre nomineret. Silje, vi har et par spørgsmål til dig. Ja. Er du glad for at blive nomineret til Årgangs Babe? Jamen, det er det. Det er pisse lækkert. Forventer du at blive nomineret? Ja, selvfølgelig gør jeg det. Det er det eneste rigtige valg. Har du noget at sige til dine medkonkurrenter? Ja, de skal frygte mig derude, fordi at, den her, den tager jeg. Vi har managed to track down selveste Johan Sink fra 3.D. En af de nominerede til Årgangs Babe. Ej, det er næsten helt råd. Tror du, du har en chance for at vinde? Åh. Skal jeg da her? Synes du ikke, du skal være Årgangs Babe? Det ved jeg ikke. Jeg er lidt ligeglad, tror jeg. Eller hvad? Hej alle sammen, velkommen tilbage. Vi er på jagt efter endnu en Årgangs Babes. Kom med herover, jeg tror, hun er herovre. Læs på det fucking skilt der. Nå. Hej Pernille. Hej. Du er nomineret til Årgangs Babe. Hvorfor tror du, du er nomineret? Nej, fuck, hvor er det ikke det var der. Kom jeg skulle da ikke stiv lige nu. Klar. Hey, du siger, det burde ikke engang være en konkurrence. Ja. Har allerede vundet på scenen. Det burde ikke være nogen konkurrence. Jeg har allerede vundet. Se på mig. Haha, vi er tilbage igen. Vi har fundet en herovre. Han står her. Nej, som jeg bare lige kommer i en hverdagsstund, hvor jeg er varme med min mad. Haha. Hvad så, Peder? Du er nomineret til Årgangs Udvikling. Nå, hvad har du at sige til? Hvis du refererer til mit alkoholmisbrug, så gider jeg ikke snakke om det. Men det er ikke det, jeg siger til. Nå, okay. Jeg har udviklet et. Har du noget at sige til dine medkonkurrenter? Jeg er blevet rødhåret med tiden. Jeg har vundet Årgangs Udvikling. Nej. Næste levende billede. Vi står her med Celine. Du er nomineret til Årgangs Udvikling. Ja. Hvad har du at sige til det? Jeg håber, det er fordi det er en god udvikling, og ikke en dårlig. Det kan man aldrig vide jo. Og jeg ikke gad at gå i bukser. I forhold til de andre, der er nomineret, ja. Tror du, at du har en chance for at vinde? Jo, det tror jeg. Jeg tror, jeg vinder. Hey bro, what hey, bro. Up man? Hey bro, du holder for kameraet, eller hvad du gør det? Nej, jeg gør ej. Skal vi lige snuse ned igen? Gangene på de her skole har godt nok udviklet sig meget. Vi står med Big T. Big T for 30 A. Bro. Du er blevet nomineret til Årgangs Udvikling. Hvorfor tror du, du er det? Siden første gang, hvor jeg så har valgt at tabe mig lidt, og skiftet tøjstil, og mistet mit hår. Har du noget at sige til din mednomineret? Ser du den som en positiv eller negativ nominering? Ej, vi skal cut det her. Det vi har fundet en af legenderne på vores årgang. Vi har Benjamin, hvad så? Du er nomineret til Årgangs Honk. Hvad har du at sige til det? Hvad skal jeg sige? Det eneste, jeg kan sige, det er, at jeg skal fandme ikke tabe til Ralle. Kan du sige noget andet om din mednomineret? Jeg vil gerne sige held og lykke til ham holdet der, ham Justin Bieber. Hvad skal jeg sige? Andet har jeg ikke at sige. Jeg har ikke mere at sige. Track down selveste en af de tre nominerede Honk, og vi har ham selv. Andreas Holle, har du forventet det? Ja, det havde jeg lidt. Så du tror, du vinder? Det ved kun Gud. Gud er lidt svær at spørge, han ikke? Hvorfor? Jeg står og snakker med ham. Er I klar, folkens? Kom med herover. Prøv at komme og kigge. Vi har fundet Rasmus Holm. Tredje sæt. Du er nomineret til Årgangs Honk. Hvad har du at sige til det? Mads, jeg gerne lige vil sige tak til for den her sejr her. Først så vil jeg gerne takke min mor for at have skabt mig så pæn. Du har ikke vundet endnu jo.
Har I vundet? Nej, du har vundet. Hvad mener du? Bruh. Look at this dude. No, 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 no. Det er jo, det er, du er nomineret til Årgangs Sang. Nomineret kun? Ja. Fanden. Hvad har du en besked til dem, hvis du skulle give noget videre til dem? Jamen, jeg kan godt stille mig derop og så stå der og spille andres tid, men jeg tænkte bare, at det er dumt. Det er jo mig, der er helt sikker. Det er mig, der vinder den. Ingen tvivl. Yes. Yes, vi har fundet den næste nomineret her. Maja, yeah. Du er nomineret til årgangs player. Yes. Det er du glad for? Ja, yeah, det synes jeg er helt fint. Jeg vil gerne ved det. Hvorfor tror du, du er nomineret? Jeg har nok været lidt rundt omkring, ikke? Har du noget at sige til dine mednominerede i den her kategori? At jeg tror nok, at jeg har været mest rundt omkring. Oh my god, ja, det har lykkedes at finde. En af de nominerede til årgangens player. Nana, står du allerede i gang med en ny fyr? Hold nu op, hvorfor tror du, du er nomineret? Jeg har ingen anelse. Maja og Jeppe, vi har altså noget sådan specielt. Det er ligesom med alle de andre, mange specielt. Hvem er... Ej, jeg kunne godt lidt. Hvad har du at sige til de andre? Tror du, du kan vinde over dem? Ja, det tror jeg da sagtens. Hvorfor? Det har jeg ikke lyst til at sige. Altså, man kan jo sagtens score, selvom der er målmand. Okay, I kommer ikke til at tro jeres egen øjne. Prøv at se, hvem jeg har fundet herovre. Du er nomineret til årgangs player. Det kommer som overraskelse. Det gør det. Det må jeg indrømme. Du skulle sige noget til de mednominerede. Hvad kunne du finde på at sige til dem? Vi står sammen om det her. Jeg går ind for oplevelser i livet, og man skal udfordre sig selv. Hvis du skulle beskrive dit kvindebillede, hvordan skulle det være? Så vil man bare beskrive det som min laks. Hvordan er den? Den er rå, kold og med dild. Nå. Hvorfor tror du, du kan vinde den her kategori? Og find mig. Og Viby Grønneskov Grønne går endnu en gang, og vi har lykkedes at track down selveste en af de tre nominerede til årgangsbommer. Jesper Fisker fra 2. Q. 2. Q. Rasmus Paludan, frihedens soldat, de svages beskytter. Ja, du er blevet nomineret som årgangsbommer. Hvad har du at sige til det? Jeg ved ikke, jeg kan ikke rigtig huske så meget af det. Jeg var rimelig stiv. Velkommen tilbage. Hvad hedder det? Direkte fra varetægtsfængslet. Så er det de to drenge herovre. Jo, jo. Hvad så, boys? Salam. I er nomineret til årgangs bummer. Hvordan har I det med det? Fucking badass, altså. Der er jo ikke noget her. Racister. Paludan. Rasmus. Har I noget at sige, I gerne vil sige til de andre nominerede? Bare lad være. Altså, vi har den. Ikke, bare lad mig prøve. Vi har den. Ja, vi er jo, ja. Tak en kilo. Er vi købt? Ja, ja. Hey! Vi har fundet endnu en dummer, Jan, her på, på Gvibi Gym. Det er Andreas Håk her. Ja, hej. Du er blevet nomineret som, en af top 3 finalister i årgangens bummer. Ja. Er du glad for den nominering? Ja. Det var ikke så klogt gjort. Tror du har en chance for at vinde over din med nomineret? Ja. Velkommen tilbage alle sammen. Chancen for at vinde i lotto er større end det her. Ritvan, han er i skole. Hvad så, homie?
Du er nomineret til overgangsgæst. Hvordan har du med det? Wow, jeg er helt i chok, man. Det er helt i chok over, men jeg skulle da være meget i skole, jo. Hvis du skulle sige noget til dem, der også er nomineret til den her kategori, hvad skulle du så være? De vinder sgu ikke. Det er mig, der vinder den her. Vi har motherfucking fundet Mathias Eskelod for det anden Q. Ja, anden Q. NB. Er du glad for din pris? Nej, altså jeg har 0% fravær for året, så jeg ved ikke helt, hvorfor jeg er her. Det er mere. De prøvede at smide mod. Det kunne de ikke. Han vender stærkt tilbage. Det lykkedes os en af de sjældne dage, hvor manden han er i skole. Vi har fundet Tommy. Du er nomineret til årgangsgæst. Kommer du til nogen overraskelse? Nej. Det gør det ikke. Nej. Du har meget fravær. Går jeg ud fra. Vil det være en stor bedrift for dig, hvis du vandt årgangsgæst? Det er ikke lige frem. Det er ikke lige det, jeg sigter efter, må jeg sige. Men det vil være fedt. Det er det.